Region her i nyhederne. God aften. Antallet på overvægtige er steget meget her på det seneste. Vi har interviewet nogle forskellige personer ude på gaden for at se, hvad folk egentlig ved om det. Krim-halvøen mellem Ukraine og Rusland har overgivet sig til Rusland, men Europa tror med at lukke Rusland eksport til EU. Og nu vender vi tilbage til overspisning. I Danmark er der omkring 40.000 personer, der overspiser. Men hvad ved Danmark egentlig om overspisning, og hvor farligt det kan være? Joachim han har været ude og interviewet nogle forskellige folk, og se hvad de egentlig ved om det. Og nu vender jeg over til dig, Joachim, som har interviewet nogle børn og unge på gaden, og nogle lidt mindre unge. Ved du, hvad overspisning det er? Ja, det er, hvor man spiser for meget mad. Nej, Hvad tror du, det er? det ved jeg ikke. Det er vel sådan noget, hvor man spiser for meget. Fordi at, det ved jeg ikke. Man trøstespiser, og så bliver man fed, og så... Ja. Altså hvis man spiser for meget, så bliver man overvægtig. Hvorfor overspiser man? Ved du det? Nogle er kede af det, og så spiser de meget. Ja, og så er der også bare nogen, der spiser meget. Nej, Hvad kan det gøre ved, hvis man overspiser? Det kan gøre en tyk og fed. det ved jeg ikke. Hvad tror du? Det ved jeg ikke. Kan det være farligt? Ja, hvis man virkelig overdriver, er det godt. Så kan man få hjertestop, eller hvis man virkelig spiser meget. Jamen, det kan da godt. Det er ikke sådan. Okay. Nej, tror jeg. Men hvis du spiser rigtig, rigtig meget? Så kan det godt. Hvor mange tror du overspiser her i Danmark cirka? En femtedel. Ja. 10.000? Ikke så mange. Hvor mange? Cirka... Ej, det ved jeg ikke. 3. Hvad kan man gøre for at lade være med at overspise? Man kan gå til en, der hjælper en med at lade være med det. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det ved jeg ikke. Med festsugning. Og skal kur. Hvad tror du så, der kan få folk til at lade være med at overspise? Det ved jeg ikke. Reklamer, måske. Og så vender vi ud til Lina, som står udenfor sammen med Freja, som ved rigtig meget om overspisning. Jeg sidder så her sammen med dig, Freja, og du kan så fortælle os lidt om overspisning. Ja. Hvad er overspisning egentlig? Jamen, overspisning, det er folk, som spiser mere, end de har behov for. Og så vi kan også kalde det en slags bulimi uden udrensning. Altså, de brækker sig ikke efter, de har spist. Freja, hvad er årsagen til, så mange unge begynder at overspise? Jamen, årsagen den er jo, at folk har det dårligt med sig selv, og de føler ikke, at de er gode nok, som de er. Og det kan også være, at de bliver mobbet i skolen. De føler sig ude for gruppen. Freja, og nu vender vi tilbage i studiet til dig, Leila. Tak for i aften.